Hej. Der har været folk. Godt. Ja, det var godt. Åh, hul. Er det hul der? Vi var lige en meter for langt hen. Man må sige, hvis der kommer rev ud, så er han ikke så meget fart på, når han skal igennem sådan 20 meter sne først. Jeg så bare lige, at han død, eller det har jeg ikke kunnet høre på det bedre. Jeg stod mellem to ham, sagde jeg, vidste ikke, at der var en pause. Det var sådan flot, kan du lide det? Jo tak. Hvorfor kan du lige derovre? Ja, jeg stod derhen. Jeg kunne ikke have noget nærmere på det bedre hul. Jeg lå bare lige at se ulden, det kom forbi mig derhen. Men der kan jo være en af dem stak der også. Det var satme også længe om at få den første i morgen.